Hej, det er Jesper Bergstrøm. Jeg er ret sikker på, at når du kigger på andre mennesker, så har du en meget god idé om, i hvert fald hvis du kender dem, om de er glade, om de er bekymrede, om de er vrede, kede af det eller frustrerede, eller hvad de har af forskellige følelser, både positive som negative. Det vil altså sige, at du har tilegnet dig evnen til at kunne aflæse andre menneskers følelser og sindstilstand. Det vil sige, når du kigger på dem, så kan du se, at du ved, når min mand eller kæreste eller kone eller børn er i den her humør, jamen så gør de sådan, og når de er i det her humør, så gør de noget andet. Og du ved det også for dig selv. Og det er jo egentlig meget basic, for man kan sige, hvis du for eksempel er i godt humør, jamen så vil du nok have en tendens til at smile, eller have glade øjne, eller rette dig op, eller tale højere, eller være mere livlig måske. Hvis du er ked af det, så er du måske lidt mere nedtrykt, måske kigger du nedad, måske falder du lidt sammen. Er du vred, så er du måske meget sammenbidt i dine kæbemuskler og meget stram i ansigtet osv. Og det er fordi, at hver gang man har en følelse, så påvirker det også vores krop og vores kropssprog. Både vores biokemi, men også vores muskler og vores knogler og den måde, vi bevæger os på, og hvordan vi står i forhold til tyngdekraften. Så hvis du forestiller dig inde bag den væg herovre, der står der en person, der er meget deprimeret, så er jeg ret sikker på, at vi to sammen godt vil kunne gætte personens kropssprog, hvis man skal være der sådan lidt sort og hvid. Så hvis du forestiller dig en person, der står inde bag, der er meget deprimeret, vil de kigge op, eller vil de kigge ned? De vil selvfølgelig kigge ned. Vil de tale højt eller lavt? De vil tale lavt. Vil de rette sig op eller falde sammen? De vil falde sig sammen. Vil de bevæge sig hurtigt eller langsomt? De vil nok bevæge sig langsomt. Og det her det er et godt eksempel på, at vores følelser og vores følelsesmæssige tilstand også påvirker vores energiniveau og vores kropssprog og vores måde at bevæge sig på. Men nu kommer det fede. Tror du, og det er måske et ledende spørgsmål, at det også går den anden vej? Så nu har vi talt om, at vores følelser, vores humør påvirker måden, vi bevæger os på, vores kropssprog og vores kropsholdning. Tror du også, at vores kropsholdning og vores kropssprog kan påvirke dine og mine og vores følelser? Det er nemlig ikke rigtigt. Det kan det godt. Så det, der er interessant her, det er at tænke over, at i vores krop, der sidder der over 600 muskler, der er en masse knogler, der er nerver, og der er blodårer og arterier, der er fascia, altså hinder og sådan. Der er en masse forskellige. Kroppen er helt fantastisk. Og når vi har en følelse, så påvirker det også vores kropssprog. Men i alle vores muskler og led, der sidder små receptorer. Receptorer, det er sådan nogle små anatomiske strukturer, der ligesom fortæller hjernen og nervesystemet, hvordan står kroppen. Så du ved med lukkede øjne, hvis du strækker armen i vejret, fordi receptorerne kan registrere det. Nu kommer finten, det er, at de her receptorer, de giver feedback til hjernen og dit nervesystem hele tiden. Så det vil sige, hvis du gerne vil være glad, så skal du tænke over, hvad gør jeg, når jeg er glad? Og hvis du for eksempel smiler, når du er glad, du har øjenkontakt med folk, du bevæger armene, eller du gør dig større, jamen så vil det faktisk være sådan, at hvis du en dag for eksempel ikke er glad og gerne vil være det, så kan du begynde at bevæge din krop, som når du er glad. Så hvis du ved for eksempel, du smiler, du taler hurtigt, du bevæger dine hænder, du er levende, hvad det kan være, så prøv at begynde at gøre det en dag, hvor du for eksempel ikke er glad. Det gør det virkelig lidt åndssvagt, men det virker. Så vil du finde ud af, at efter et par minutter, når du begynder for eksempel at have mere øjenkontakt med folk, eller du bare smiler, så vil du faktisk finde ud af, at din biokemi begynder at blive aktiveret, så du får positive følelser i kroppen, så du kan faktisk gennem dit eget kropssprog og din måde at bevæge dig på, faktisk påvirke din egen følelsesmæssige tilstand. Det er altså ret fedt det her, og det er faktisk en af de allerhurtigste måder at komme i godt humør på, eller ændre din sindstilstand eller dine følelser. For eksempel hvis du siger, at jeg føler mig lidt usikker, nu skal jeg ind og holde en tale, eller jeg skal ind og tale til et møde, eller jeg skal ind og præsentere mig selv til et netværksarrangement, eller hvad du nu skal gøre, så prøv at bemærke, hvis du er lidt usikker, hvad der sker i din krop, så nok have en tendens til at falde lidt sammen og kigge ned i jorden, og dine øjne flakker, måske er du meget på telefonen osv., så sig, okay, hvis jeg gerne vil være selvsikker, hvis jeg gerne vil have selvtillid i den her situation lige nu, som jeg ved er påkrævet, det er i hvert fald godt for mig at have, hvad gør jeg så normalt, når jeg er selvsikker, når jeg er selvtillid? Og du retter dig nok op, du gør dig nok større. Du tager hænden ud til siden, du står måske godt på dine fødder, i stedet for at stå på hælene, så står du lidt fremme på foden. Måske løfter du hagen en lille smule, jeg ved det ikke, men find ud af, hvad du gør. Og når du begynder at gøre det, så kan du faktisk prime din krop og dit nervesystem til at få mere selvtillid og blive mere selvsikker. Så tænk rigtig meget over, hvordan du bruger din krop,
Fordi gennem din krop og dit kropssprog og din måde at bevæge dig på, kan du faktisk påvirke din egen sindstilstand, altså din humør. Og det er jo ret fantastisk, når man ved, at humøret, og specielt det gode, vores selvtillid, begejstring og entusiasme, det er hele fundamentet for alt, hvad vi gør. Så tænk over, hvordan bruger du din krop, og kan du bruge den som en ressource til at blive stærkere og stå stærkere af dig selv, og have det godt og være i godt humør. Vi ses derude, venner. Hej.